Hoptrup Efterskole er for dig, der elsker at stå på scenen, eller synes det er fedt at stå bag pulten og styre lyd og lys? Vi har 5 linjefag på Hoptrup Efterskole. Musik, dans, teater, musical og sceneteknik. På musiklinjen arbejder vi med sammenspil og teorien bag musikken. Vi spiller musik fra forskellige genrer, og der er plads til alle instrumenter. Vi har 3 fede musiklokaler, som vi får undervisning i, og et meget gennemført setup, vi bruger til vores koncerter. På danselinjen arbejder vi med en masse forskellige genrer, blandt andet jazz, funk, hiphop og showdance. Vi lærer også om teknikken bag genrerne og har altid mulighed for at øve os i vores dansesal på skolen. På teaterlinjen arbejder vi med mange forskellige former for teater. Lige fra det episke til det tragiske til det komiske. Vi bliver udfordret på vores kropslige og sceniske evner på scenen og viser næsten altid vores teaterstykker til enten et lille eller et stort publikum. På musicallinjen arbejder vi både med sang, dans og skuespil. For som musical performer skal vi kunne det hele. Vi får undervisning i hver disciplin og lærer, hvordan man sætter det hele sammen på scenen.